Center for Sundhedsinnovation er en strategisk satsning etableret af Region Hovedstaden. Det vil sige, at vi er et center, der arbejder på tværs af alle hospitaler og psykiatri og handicap osv. i hele regionen. Og grunden til, at vi er blevet etableret, det er fordi, vi har jo den her brændende platform under os i sundhedssektoren, der gør, at der simpelthen er et stort behov for at finde nye løsninger til, hvordan vi skal arbejde til nye produkter, til nye services, til nye koncepter over for både patienter og pårørende. Og der er også behov for at bruge medarbejderne, det vil sige læger og sygeplejersker og andre, til at komme med de gode idéer. Og så skal vi her i Center for Sundhedsinnovation gribe idéerne og få dem bragt ud til at blive til konkrete løsninger, og dermed også efterfølgende skal de implementeres, så det ikke bare bliver projekter, der bliver lagt på hylden.